Fordi at vandtemperaturen den er sådan lige omkring 10 grader, så kan vi lige så godt nu her, hvor det har været efterårsferie, vende os til, at vi skal sejle med våddragter under sejlertøjet. I får 3 minutter til at gøre jer klar til start, og så er det jo en fordel, at man kan sejle over linjen lige på det rigtige tidspunkt. Så starter I, så krydser I op, sejler rundt om mærket, holder mærket på bagbordssiden. Nej, I skal holde mærket på bagbordssiden. Skal vi komme på vandet? Det er det, vi er kommet for, ikke? Jo. Yes. Vi har handicap der. Skal du filme det hele? Så meget som muligt. I kan komme lige ned. Er vi fri derom bagved? Wow. Hold oven på snoren, så jeg kan lide op. Skal være bare her. Smile lidt til kameraet her, så det ser ud som om det er sjovt. Dejligt. Klokken er lige nu 5 minutter over 10:30, og vi har sejlet i godt halvanden time. halvanden time, det er rigtigt. Det er gået rigtig godt. Men I ser sgu smukke ud. Altså der med Kerteminde i baggrunden, og båden, og ikke mindst jer. Åh, hvor sødt sagt, mand. Sød, mand. Ligger I på anker, Mads? Ja. Det ser bare ud som om vi driver. Vi ligger nok og svejer lidt for det. Vil du have? Ja tak. Giver du tage til mig, Magnus?